du bare der morgenmad, mand. Du ved sgu da godt, vi har arrangement ude i huset her kl. 2. Ja, men jeg fucking står på drukstrækken først, shit. Hvad fanden er det for en indstilling at have, mand? Giv mig den skik der, mand. Hvad laver du? Fuck! Nu tager du det lort op. Og prøv lige at se gulvet, mand. Prøv lige at se, hvem er det, der er svin sådan der? Ja, tak. Hvad går? Ja, tak. Og hvad går du, mand? Du sidder deroppe på bordet. Ja. Hallo, skal du godt op på gang i kontur? Hallo? Sker der noget? Ja. Tak for det. Sådan der, så kører det kraftedeme. Men hvor fanden er kokken henne? Han går for sent. For sent? Hvor? Er han ude ved toilettet, eller hvad? Det er opvaskeren. Kraftedeme, der er ikke plads til mere! Fuck, så er det en opvask med dig, mand. Tror du, det er ferie det her, eller hvad? Hvad laver du? Jeg er jo gammel i gang, mand. Ja, mit chef, jeg hallo. Jeg sagde ikke til dig før, du skulle være bag. Nu! Jeg bruger op på hovedet, jeg var på Det hedder det drukstrækken. ikke der. Ja tak. Ja, tak. Ja tak. Hvor fanden er min øl henne? Hvor fanden er jeg gjort af min øl? Nå, der var den. Sådan. Hvor fanden er kokken af? Jeg er her! Hvor kraftigt var for side, mand. Det er sgu godt gået alligevel. Super. Ja, det kunne både være, ikke? Men vi skal tage så lidt sammen. Sammen, ja. Ja tak. Ja, tak. Ikke? Hvad så, chef? Jeg er færdig. Må vi gå? Selvfølgelig.